fra USA, bor i Los Angeles, og det er dig, Morten. Velkommen tilbage. Tusind tak. Og Morten, du er jo kommet hjem med rigtig gode nyheder, fordi du har jo sat en lille fin krusedulle på en kontrakt med det pladselskab, som også står bag ham, som vi alle sammen kender, nemlig Avicii. Tillykke med det, først og fremmest. Hvad betyder det for dig, du har skrevet under med det pladselskab? Tusind tak. Jamen, at arbejde med de mennesker bag Avicii, som du siger, hans management og det pladeskab, det er selvfølgelig lidt et skulderklap, men det er også en sparringspartner for os og en hjælp til at få vores musik ud i verden og nogle mennesker, som har skabt store resultater med Avicii og andre svenskere, så det er selvfølgelig spændende. Men du tog jo fra Danmark til USA for et par år siden. Du bor som sagt i LA, og det gjorde du blandt andet for at udvikle og have det sjovt, som du var inde på tidligere på morgenen, men du gjorde det måske også for at få gang i karrieren uden for Danmarks grænser. Du har jo siddet til højbords med Leonardo, og du har været til fest med Paris Hilton, og du spiller jo på de største klubber i USA. Den rejse, som du tog på for 2 år siden, hvad har den egentlig betydet? Jamen, som du selv nævnte, så det første for min manager, Nima og jeg, det var, at vi ville have det sjovt, og vi ville udvikle sig, og vi ville prøve noget andet. Jeg synes, jeg havde prøvet mange ting i Danmark, og jeg tror på, at man skal udvikle sig, specielt som artist. Og være i USA og bo i LA, det gjorde, at vi kan arbejde med nogle helt andre mennesker, nemlig måske lige arbejde med på vores dagligdag her i Danmark. Ikke? Og det betyder, synes jeg, at vi har lært mange ting, ikke mindst på det professionelle, men også på det personlige plan, og blevet bedre til det, vi gør. Hvad er det for nogle ting? Altså, hvad er det for nogle ting, som du har lært? Jamen det er, altså, jeg har personligt lært utrolig meget af at arbejde med mennesker, der ikke er udlændinge, ikke danskere. De har en anden tilgang til den, specielt på det svenske marked, specielt på det amerikanske marked, som styrer meget af den scene, vi arbejder os inden for, på den elektroniske scene. Og de har bare en anden tilgang til tingene, end vi måske har i Danmark, og der har det for os været sundt at lave nogle andre ting. Men prøv lige at forklare, fordi jeg ved jo, at du arbejder sindssygt meget, men så sidder der måske nogen derude nu og tænker, at han er DJ, og når han siger arbejde, du står vel ikke op klokken 8, starter med at sætte en CD på, og når den er slut, så sætter du en CD mere på. Når du siger arbejde, altså hvad er det så, du laver? Jamen, altså nu er jeg jo i Danmark nu, og der er en masse presse. Det og er der jo også arbejde. Ja, altså det er jo selvfølgelig sjovt og fornøjelse for mig. Men, det er klart. Nej, men jeg forbereder rigtig meget mine sets. Jeg laver en masse edits af de ting, jeg vil spille, sådan så at når jeg er ude at spille, så er det min egen lyd og min egen ting, jeg spiller. Selvom jeg måske også spiller noget musik fra andre artister, så har jeg lavet min egen edits og min egen ting. Altså din egen mix af dem, eller? Ja, præcis. Og så producerer jeg musik. Jeg arbejder med producer i hele verden, og vi sparer og laver det her musik sammen, og sidder i studie med forskellige artister, rap og sangskriver. Og det er på daglig plan. Det er, jeg tror på hårdt arbejde, og specielt min manager, som aldrig sover og ikke laver andet end at arbejde igennem. Ikke? Og skubbe dig fremad. Ja, præcis. Men Morten, nu nævnte vi jo tidligere, at du for 1,5 døgn siden stod og spillede til en stor fest i Canada. Du har spillet på nogle af de største klubber i USA og over hele verden. Altså, kan du ikke lige prøve at fortælle, hvad er det for nogle jobs, du spiller til, når det går allervildest for sig? Jo, jeg spillede i Canada i forgårs, og nu er jeg her. Og jeg var også i Danmark for 4 dage siden. Der spillede jeg Hive her i København. Så det er en klub, der ligger inde i København? Jeg ligger inde i København, ja. Jeg spiller også i Slagelse. Så det gjorde jeg lige bagefter. Men igen, når det så går allervildest for sig, så tænker jeg ikke, det er på klubben i Slagelse. Nå, men det kan være meget forskelligt. Det er sådan er det måske lidt mere intimt, og sådan. Det betyder lidt nogle andre ting for mig. Det kan også være meget ekstremt, men når jeg spiller de kæmpe klubber der i USA, som XS eller Pasha New York, hvor de huser de her 5-6.000 mennesker, altså de superklubber. Så man bliver kort som verdens bedste i øvrigt, men altså det er så. Ja, det er ekstreme klubber. For mig var det målsætning i starten, jeg ville rigtig gerne prøve at opleve USA og turnere i det her land og spille på de her klubber. Det har været en drøm for mig hele mit liv at komme ud og spille min musik i hele verden. Så det betyder jo utrolig meget for mig. Men når du så kommer hjem til Danmark, så tænker jeg bare, at vi står alle sammen her og taler om super-DJ'en Morten Breum, som er i USA og er ved at make it over there. Der må også være et ret stort forventningspres, når du så kommer hjem. Jeg tænker, folk må stå og sige, nå, nu skal vi så også se, hvad kan han så, Ben Morten der? Ja, bestemt. Men jeg synes, da jeg var yngre, så var jeg fra Aarhus, og så var jeg DJ der, og så flyttede jeg til København. Og når jeg så kom tilbage til Aarhus, så kunne jeg også mærke, at det var sådan lidt, nu har han været i København. Hvad kan du så, ikke? Og nu er der måske lidt den anden med, at nu er det USA, og når jeg så kommer hjem, så får jeg sådan, hvad kan du så nu? Og jeg kan jo ikke sådan trylle et eller andet op, så jeg laver det, jeg gør, og selvfølgelig er der høje forventninger, men det tror jeg, det er med til at gøre
gør mig bedre, og det har jeg det egentlig fint med. Men vi skal jo også høre lidt af din nye single. Den hedder Look Closer, og jeg ved, at der er sådan 20 sekunders indløb på den, som man jo siger i radiosprog, ikke? Så hvis nu, Morten, du bare lige kan fortælle om fremtiden, hvad drømmer du så om nu, altså mens de 20 sekunder lige går? Jamen, jeg drømmer egentlig om at blive ved med at lave det, jeg gør, og de mennesker, jeg arbejder sammen med, vi har det godt og glade og giver folk gode oplevelser og har det sjovt, så det er en målsætning. Og så er der jo travlt, fordi om 10 dage skal du altså på 40 dages turné i USA. Nu talte jeg over forspillet, det gør man ikke i radio. Det gør man altså ikke, skal vi bare tie stille. Skal vi Morten? Tak. Tonight, brightening up all of the blanket sky, and we'll get there somehow. Just get closer, just get closer, just get closer. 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 Og så lyder det altså på nogle af de største klubber i hele verden, når Morten Breum altså spiller blandt andet sin nye single. Så er det en lidt andet setting at stå her sådan en onsdag morgen i Tivoli, hvor der ikke rigtig er nogen til at stå og juble og klappe. Vi gør det bedste. Det er også smukt derinde. Ja, er det ikke det? Det er meget fedt sted at spille. Måske skulle det være en opfordring til Tivoli. Der er noget fredagsrock. Måske skulle man bryde konceptet lidt, og så er der altså en herre her, som i hvert fald kan sætte gang i den gamle have. Morten, god tur til USA. Tusind tak. Tak fordi jeg måtte komme. Altid. På den anden side af nyhederne, der bliver det med noget lummervejr. Ja, det kan jeg lige så godt sige. Erotisk vejrudsigt. Vi kan ikke sige meget mere end det. Bliv hængende og se, hvad det er. Vi ses.